Hej og velkommen til Service Show. I den her video, der går vi lidt ud over det sædvanlige, for vi skal arbejde med to forskellige modeller over for hinanden. I har lige set de to, som vi arbejder med. Det er Boston Matrix og det er PLC-kurven. Dem prøver vi lige at sætte sammen nu her. Jeg hedder Mimo. Det her er min medvært Danne. Det var en så lang intro, så jeg havde frygtet, at Mimo havde glemt, hvem vi var, men det er korrekt. Og der er netop en stor sammenhæng mellem de her to modeller, fordi som vi har snakket om, så kommer man til at operere med nogle forskellige typer af produkter. Og de vil have en forskellig eksistensberettigelse i markedet. Og det er jo så det, vi i den ene model for eksempel kalder en stjerne, og det er det, vi i den anden model måske kalder, at den er i en form for modning eller en vækstfase. Så der er en stor sammenhæng mellem de her to. Og hvad, kan vi sige det på en eller anden endnu mere udfoldende måde? Jamen det kan man jo, fordi hvis man egentlig bare tager og lægger dem op over hinanden, så har PLC-kurven har fire faser, og Boston Matrix den har de her fire dele af matrixen. Mm. Og hvis man bare tager dem og lægger dem ud over hinanden, så kan man hurtigt lige sige, jamen spørgsmålstegnet, den vil man typisk have i introduktionsfasen. Stjernerne, det vil typisk være det, man kalder vækstfasen. Mm. Modningsfasen, det vil, kan man jo så sige, det er det, der hedder en cash cow, en ko. Og så kan man sige, at nedgangsfasen, det kan også være der, man har hunden. Mm. Der er en lille forskel her på de to, fordi hunden er ikke nødvendigvis altid sikkert, at det vil være et produkt, man udfaser. Det kan godt være, at man bare fastholder og har en omsætning på, men som ikke er en særlig stor del af markedet, hvor PLC'en, der vil man typisk, når det går i nedgangsfasen, være på vej mod en udfasning af produktet. Men man kan også sige, at den der hale, den kan jo godt køre langt hen, ja, inden den er helt nede. Ikke? Og så kan man også sige noget andet, der er vigtigt i forhold til PLC'en. Det er det der med, at når man kan som virksomhed identificere, at man har et eller andet produkt eller service, der egentlig er ved at gå ned, så kan man jo godt gentænke det givende produkt, mm, og rent faktisk prøve ligesom at genintroducere det til markedet og sige, at vi kunne godt tænke os, at det her det begynder at gå op igen. Ja, så er man inde i sådan nogle forskellige strategier om, hvordan man ja, enten rebrander sig eller laver, jeg genopfinder produktet på en eller anden måde, sådan så modningsfasen ikke går hen i nedgangsfasen, men fortsætter. Det er det. I sidder derude selvfølgelig og er piv unge alle sammen, og det er så dejligt. Der var et mobilproducent, der hed Nokia, og de styrede verden for 10-15 år siden. Så kom de til at lave en aftale med Microsoft om at bruge dem som styresystem, og det gjorde simpelthen, at hele Nokia, det var ikke bare nogen af deres produkter, det var hele Nokia, gik i nedgangsfasen. Så de så lige ligger og ulmer en lille bit smule og har tænkt, hey, det er sgu nok meget god idé, at vi gør lidt noget andet. Og det er jo rent faktisk det, de har gjort. De har jo ikke lukket Nokia. Det, de har gjort, det er, at de sagde, ej, vi er i nedgang. Og det var som virksomhed, og det var det, der var noget lort, at de havde lavet en satsning på hele deres kollektion, ligesom endte med at være det samme magtværk. Ja. Og de har så prøvet at genbrande sig, og rent faktisk er de vel i en form for vækstfase nu igen, altså hvor de introducerer sig lidt til markedet og kommer med nogle. Man kan sige, det er jo sådan meget, den der meget, meget, meget typisk også historie om, at virksomheder, som ikke genopfinder sig selv hele tiden, de simpelthen risikerer at blive overflødige, som Nokia blev. Nokia var så heldig, at de havde udover deres mobildivision også havde nogle andre elektronikdivisioner og netværksdivisioner og sådan noget, som gjorde, at virksomheden har overlevet på sigt. Der var lidt cash cow, der holdt det i live. Fordi, ja, det var der altså, nemlig. Det gik netop galt på alle de andre. Alle deres spørgsmålstegn, det blev ikke til stjerner, det blev ikke til cash cows, det blev simpelthen bare direkte til hunden. Så derfor er de overlevet, og nu er de så rebrandet igen med nye telefoner, ikke? Så tænk gerne i det her, når I bruger en af de her to modeller. Den anden model er meget naturlig. De støtter op omkring hinanden, og jeres undervisere og lærere derude, de vil blive lykkelige for, at I ligesom kunne se, at der er en kobling mellem de to. Det er undervisere rigtig glade for sådan noget. Ja, det kan I godt lide. Tak fordi I har tunet af. Hej hej. Hej. Det gik godt. Det gik godt. Det er huha. Ja, du har sådan en kartotek, der er ikke, hvor der er nogle bakker, du kan trække ud, hvor der så ligger forskellige viden inde i. Nogle gange så laver du den der, hvor det ikke bare er en 3-2-1, men 3-2-1, go! Det kunne ikke selve forberedelsen af indholdet videoen, der er så lang tid. Det er at stille det op. Det er hårdt. Hvad er et hvad hedder sådan noget, anatomisk vidunder, eller hvad sådan noget her? Det er så sjovt at optage videoer. Det er jo det, der tager det så lang tid at redigere.